Hej YouTube, velkommen til min video, og så skal jeg prøve det her CS2, så bare se med og husk at skrive i kommentaren, og tage noget drik, og så se med, og ses lige om lidt.
control. Aldrig. Bu adam eledi lan sizi. Let's go, let's go! Deploying decoy.
CS lort. Decoys out. Gentlemen, this is it. Counter-terror.
on your graves. CS her fucking lortespil. Føj for satan. Nu skal bræk mig. Jeg står for videoen, og husk at subscribe, husk at trykke på klokken, husk at subscribe, og husk at like, og husk at skrive i kommentaren, og vi ses til næste video. Lortespil.